Hej og velkommen til den her lille video, hvor jeg i dag spiller et creative map, som er sådan et parkour map. Jeg prøvede sådan et lava parkour map her den anden dag, og så nu så jeg noget, der var sådan direkte modsat, også fra det stadig et parkour, men det er sådan et vandland, og så kan jeg bruge mit fiskeskin, og det er godt. Så det prøvede jeg, og det var faktisk meget godt. Slutningen var sådan lidt, fordi jeg havde regnet med et år mere, og så lige pludselig så var jeg færdig, men det får jeg se. Hvis I er nogle rigtig dejlige mennesker, så kan I lige gå herind i itemshoppen, og så bruge koden Kynne, næste gang I køber et skin. Eller en pickaxe, eller en... Der er ikke nogen... Der er en glider, det der. Der. Glider. Yes. Hej. Og velkommen til... Jeg har simpelthen fundet sådan et map her. Jeg starter lige med at skrue lidt ned for lyden, kan jeg godt høre. Sådan. Det er sådan noget parkour. Fordi jeg prøvede det her den anden dag. Sådan noget volcano deaththorn ting længe. Og det var faktisk meget skægt. Nu tænker jeg, at jeg prøver noget mere. Og det her, det er sådan noget vandland. Og jeg kan godt lide at bruge den her fisk, så jeg tænkte, det passer meget godt. Så kan fisken komme tur i vandland. Og hvad er meningen med det her? Grab yourself. Ah, okay. Så man kan få sådan en chok-chok, så man ikke kan se pickaxen. Og det gør, at det er meget rart. Okay, den anden vej. Vi prøver det her. Jeg er ikke så god til parkour. Men. Vi prøver alligevel. Eat. Okay, så man skal have 16 mønter, så jeg går ud fra, at der er 16 levels. Ja. Og oh. Ja, vi starter godt ud, kan jeg fornemme på det hele. Jeg ser på ikke så meget til løb, tror jeg ikke. Men jeg tænkte, det skulle jeg have, og så ja. Om. Og eat. Okay, hvad er det her? Kan man så... Så skal man hoppe fra dem. Ja, jeg rammer dem ikke så godt, kan man sige. Hvorfor hopper jeg så langt hver gang? Det går, det bliver lidt svært, hvis jeg ikke engang kan ramme den første. Ej, men altså helt ærligt. Eat! Okay. Altså, det burde nok være meget nemt det her. Det er bare mig, der jeg slet ikke kan finde ud af det. Jeg har ramt det første ring én gang. Og der er 1, 2, 3... 5 ringe eller sådan noget. Here we go again. Ja, ja, på et tidspunkt, så skal vi nok have den. Ja. Og nummer 2. Ja. Så op på den der, det skal man nok. Okay. Eller hvad? Eat. Oh. Eat. Hold da fast, jeg er god. Næsten første forsøg. Det vil jeg ikke kalde det. Okay, ui. Okay, det er nice, det her. Jeg kan godt lide. Ui. Det var first try. Oh shit. Go impulse. Så man skal have den på den der. Det er faktisk tæt på. Jamen, jeg har lært at være sådan okay at kaste med de her impulsgranater. Sådan. Man skal gøre sådan der, og så skal man tage langt. Ish. Det har jeg alligevel lært. Så skal man derop. Fuck. Og. Det var meget tæt på. Og. Det er selvfølgelig vildt. Det er jo ikke chokket, jeg skal kaste med, kan man sige. Og så ned her. Og ned. Okay, det er så svært. Okay, det er sådan lidt svært den her. Fordi man skal sådan, og så skal man... Yeet! Det er sådan noget, man skal lige lidt tilbage og time det rigtigt, så man lige præcis rammer. Det er lidt forvirrende. Okay. What? Kan man nu igen den? Okay, så... Sådan der. Yeet. Så... Ja, ja, ja. Perfekt. Der var også en der, det har jeg ikke set. Ja. Okay, og så kommer der en her igen. Kom bare meget stille. Okay. Så synes jeg godt sådan her. Så kan jeg lige lade den suge forbi. Perfekt. Hurtig. Okay, man skal være rigtig hurtig. What the fuck? How does that work?
Den er... Okay, jeg tror faktisk, man kan snyde den første her med spawn protection. Jeg tror bare, man kan løbe. Whee! Ja, kæmpe eat. Spawn protection! Så skal jeg selvfølgelig også lige ramme platformen. Kan man virkelig skynde sig? Okay, man skal virkelig være hurtig. Ja, okay. Man kan så også være for hurtig. Ej, det er også det er rigtig uheldig timing. Ej, jeg hopper alt for tidligt. Og... mit chok-chok er væk. Fuck. Det har sikkert været væk længere, jeg opdater først nu. Med at time sådan, at den er præcis. Fordi jeg lød af den der gang. Det er fordi, jeg prøver at skynde mig for meget. Fordi man skal have fart på. Nej, nej. Det bliver nok bare lige det kæmpe klip, til jeg er færdig med det her level. Ja, det bliver et klip. Nej, det kan man ikke. Ah, der tror jeg... Nej! Der var jeg så tæt på. Wait, what? Yes! Ah, nyt chok-chok. Ej... tusind... jeg skal... flere chok-choks. Ah! Jeg skal have et helt inventory for chok-choks. Jeg tror aldrig, jeg har haft før. Så! Efter jeg er seje. Kan man så bare hoppe over her? Okay. Jeg går ud fra, at man døde nede i vandet. Hvad er det her så? Ah, okay. Så skal man... okay, det er sådan noget, wipeout. Hvis folk har set det. Det er sådan noget, jeg synes, det er meget sjovt at ske. Og se på YouTube. Og i fjernsynet, der var det også lidt en gang. Fuck. Det her, det er overskud. Ah, det er... se, det her, det er overskud. Følger vi lige inden den her gang. Skal jeg så stoppe den? Og så... ja, de der ringe der, dem... jeg havde godt frygtet, at de nok ville komme tilbage. Og det gjorde de. Nu er det sådan, at... jeg er overhovedet ikke færdig med en map endnu. Men jeg kan rigtig godt lide at spille de her creative maps. Både sammen med folk, men også nogle af dem, de også hyggeligt at spille alene. Hvis I har nogle idéer, hvis I har set andre spille nogle creative maps, I synes så sjov ud, eller så svære ud, må de også godt være. Så kommer jeg bare til at tilt. Men det kan også godt være, det er sjovt nok. Så skriv dem lige ned i kommentarerne. Skriv endnu selv koden, og så hvad det er. Så kan jeg være lige kigger på det, og ja, prøve at optage nogle af det på et tidspunkt. Hvis det er sådan meget svære nogen, så er det ikke lige sikkert, at jeg får dem klaret. Men så kan I da se mig tilte, hvis I har lyst til det. Der skal meget til for sådan at tilte mig helt vildt meget, men det hænder. I det her ringe der, det er altså ikke lige mig. Eat. Oh shit. Oh my god. Nej. Er det sådan en... okay. Åh, nej. Så skal man bait traps også.
Okay. Ej. Jeg skal måske også lige ramme over, kan man så sige. Ja, det var det ikke nogen, der så. Bane 9 ud af 16. Okay. Ja. Ja. Wait a minute, de der væltede dem her, de er på hovedet. What? What? Okay, det er forvirrende. Eller det er det ikke, men det ser mærkeligt ud. Åh, de bliver lille nu. Åh nej. Oh shit. Jeg skulle lige meget fail lige her. Ah nej. Vi er Gucci. Okay, noget med is. Ja. Oh no. Jeg er så dårlig til at navigere på is. Okay, det var ikke så galt. Hvad er det her så? Wait. Men hvad? Var der ikke noget, var der? Nå, der er hul. Fuck. Så der er sådan en hop her hele tiden. Mange træk, uden at skal fejle den. Nej. Det er mindst den samme retning hver gang, så har man sådan en lille rytme. Får man da. Wait. Nej. Og det får jeg så lige jinxet ret hurtigt, kan man sige. Okay, det er ikke så galt, det her. Perfekt. Nå, vi kommer ret langt nu. Og der er ikke fart på endnu, vel? Nej. Det var jump. Hop. Nej. Mere is. Nej. Okay. Fuck. Ja. Det var rart. Jeg ikke skulle igennem det flere gange. Så is væk. Kan man ikke lige smelte isen? Smelt. Hvis jeg kunne ramme. Smelt. Ja, det var jo så ikke på grund af det der, kan man sige. Men, ja. Okay, skal vi have på fakler? Hvad er det med vand at gøre? Fuck. Faktisk lidt urealistisk, at jeg dør ned i vandet, fordi jeg er en fisk. Det burde da om noget gøre mig mere livlig. Er der meget mere end det? Der er ret meget mere end det her. Fuck. Okay, det hop her. Hvor langt kan man gå ud på den her? Jeg går lidt ud. Okay, sådan der. Skal man herover? Ja, og herover. Nej. Altså sådan nogle hop der, det er bare så typisk mig. Lige pludselig bare lave. Kan man ikke stå på den der? Det kan man ikke. Oh my god. Engang klar det første hop lige pludselig. Nej. Reddet. Ja. Åh. Nej. Hvor skal jeg nu hen? Okay, det er svært hoppe, ikke? Men kan man det? Kan man godt. Nej. Ej, jeg redder mig selv lidt, men... Are you kidding me? Så det gik fra, at jeg redder mig selv til en lille smule, til at komme tilbage til spawn, til at dø. Og jeg var helt op. Var jeg ikke? Jeg var på den sidste. Ja. Og jeg ramte den. Men... Jeg faldt stadig ned. Ej, hvad? What just happened? How did this happen to me? Hvordan? Okay, altså. Eat! Et svært. Fuck. Jeg er ikke færdig endnu. Og et svært hop mere, eller hvad? Nej, mere. Oh my god. Jeg var så tæt på. Yes. Shit. Ja, okay, jeg forstår mindst godt, hvad man skal.
Så det... Ja. Ja. Og her. Og her. Yes. Perfekt. Og jeg kun noget over. Og tilbage, ja. Perfekt. Ej, sådan en rouge. Ej, hvor sejt. Whee! Okay, det er faktisk fedt lavet. Så sådan et eller andet dumt hop til sidst, som jeg ikke kan klare eller sådan noget. Eller hvad? Vent lidt. Vent! Hvorfor er mønten der? Er jeg done? Oh shit, oh shit, oh shit. Var det det? Er jeg færdig? Okay, kæmpe... What? Hey! Good one. Ah, okay, min sidste chok. Okay. Dem har jeg det mange af. Okay, så det var det sidste level. Det var sådan nemt lidt. Hvad er der i dem her? Og man skal søge dem, fordi det er creative. Yes. En busk. Det er lige mig. Thanks. For det her. For playing. Kæft, hvor er jeg bare god. Nå, så sidder lamaen her og spiser frokost. Og i buffet. Okay. Den sluttede sådan lidt. Altså, jeg kan godt lide slutningen med, at der var sådan en... en rutsjebane, ikke? Det synes jeg er meget fed. Men jeg havde regnet med, at der var to levels endnu. Og det var der ligesom ikke. Kan man komme herop? Og her også lamaer. Så på den måde... Slutningen er lidt, den kunne have været lidt bedre, føler jeg. Men udover det, jeg kunne rigtig godt lide med, jeg synes, det var, altså det var pænt, det er pænt lavet. Og det er ikke sådan vanvittigt svært. Så det her. Consider using code. Nej. Kan I se det ord der? Han har stadig kønnet forkert. Så der er det lige, at... Kan jeg nå det op med et spray? Ah, det er ikke helt, det er ikke dit tæt nok på det der, den skal højere op. Og det bliver noget, man slet ikke kan se igennem, det krydser den lige ud. Så, nu kan man ikke se, hvad kode man skal bruge. Og så kan jeg fortælle jer, at I skal bruge koden kønnet ind i itemshoppen. Den er meget bedre. Hvad er det her egentlig? Back to start, okay. Ja, men jeg tror da umiddelbart, at det er det for det her map. Altså, det var meget skægt, jeg kan godt lide det. Det ser pænt ud, og det er bare cool. Men ja. Som jeg også sagde før, hvis I har idéer til andre creative maps, jeg skal spille i fremtiden, så smid lige koden ned i beskrivelsen. Ikke beskrivelsen, ned i kommentarfeltet selvfølgelig. Og så lige skriv, hvad det er, at mappet går ud på. Du kan ikke skrive sådan en hel beskrivelse, men bare for eksempel, hvis det er et escape map, så skriv escape map, og så den her kode. Ui, jeg har fart på nu. Og så prøver jeg at kigge på det til næste gang. Eller måske ikke næste gang, men næste gang jeg vil spille noget creative, så har jeg nogle idéer. Ja, nogle gange der bruger jeg lidt tid på at lede efter maps, så er det jo smart, hvis I havde nogle forslag. Så får jeg også lov til at vælge lidt. Yes, men det var bare det for denne gang. Indtil næste gang, så hej hej! Og lige en hurtig sådan information, hvis folk kunne tænke sig at vide, hvor mange gange jeg døde. Så døde jeg 93 gange. Sådan for dig, jeg.